Hej, jeg hedder René, og jeg er den danske discgolfgut. For et år og cirka en måned siden stod jeg lige præcis her, brugte noget, der lignede 5 minutter på at pakke et forvaders ud. Det tror jeg godt, jeg kan gøre lidt hurtigere den her gang. Så mangler vi bare noget værktøj. Ikke dårligt, men jeg tror, jeg lige skal bruge et stykke værktøj mere. Så er vi klar til at gå i jorden. Så jeg har været en tur i åen, og det var, hvad det kunne blive til. Der lå, jeg fik fisket 14 op selv. Den ene, der ligger 13 lige her. Den ene blev afleveret til ham, der lige havde kastet 9 ned på hul 8. Så super fedt. Følg med på Disc Golf Danmark og se, hvad for noget af det her, der måske er dit. Selvfølgelig alle dem, jeg kan læse telefonnummerne i, får en sms. Den her er lidt tricky, men yep. Yep.